kæft, hvor er romantisk, mand. Så er vi på vej ud af døren igen, for vi skal ind mod byen, og jeg skal i hvert fald klippes. Det er det en af punkterne på dagens mission. Hvad, Louise? Jeg regner med at blive klippet helt skaldet i dag. Det vil i hvert fald være pænere end det der, du brænder rundt med nu. Prøv at du skal slet ikke genere mit hår, ikke? Fordi hvis jeg havde det hår, som du havde, så ville jeg ligne ham fra Prison Break. Jamen, hvem fra Prison Break? Ham der, du ved, han der får snittet halsen over, nej, må jeg ikke sige. Han render sgu da ikke rundt med det hår her. Jo. Det kan I nemlig selv se lige her. Hvad ligner det her ved? Ligner det ikke? Eller? Vi kan jo ikke se, om det bliver grønt. Nej, men de er fjernet, så det er helt lyst. Det er den, de har. Jeg har ikke set, at det var lyskudset, de har været med. Tror du ikke i den her, eller? Det står lige der. Hvor fanden har du ikke sagt det? Har vi stået og ventet her på et stopsted, der er lukket ned, mand? Jeg ved sgu ikke, om han dabbede eller et eller andet. Jeg ved sgu ikke, hvad han er i gang i. Okay, vi har ikke stået der så længe. Vi har kun stået der 3 minutter. Louise, jeg tænkte lige på noget. Du ved, alle dem der hater og sådan noget, ikke? Hater? Ja. Vi skal bare dabbe af dem. Dab. Kan vi dabbe af dem? Ikke noget dab. Cringe. Det er så Odense, vi går rundt i lige nu. Det er altså en dejlig flot by. Nej, men jeg skal bare have det hele dag fuldstændig helt kort. Det er løgn, Kasper. Så er jeg blevet klippet helt kort. Ah, det er så sjovt, mand. Så troede jeg lige. Det er gas. Jeg skal sgu da ikke være kort. Så vil jeg ligne en kegle, mand. Mere end jeg allerede gør. Hej! På Submarine og få en sandwich. Synes du, det var godt? Hvad er din ven? Hvad hedder det? Synes du, du kan nu vil vi lige vende og købe noget slik. Og så skal vi bare hjem, og så skal jeg redigere. Så kan Louise sidde og spise slikken alene. Ja. Vi er lige kommet hjem ind ad døren, og jeg har lige fået en pakke her. Jeg tror hele vejen den er fra Kina af, så hvis jeg ved hvad det er, så er det overhovedet ikke spændende, så jeg ved egentlig, hvor fanden jeg viser af det. Det var det, jeg vidste, det var. Det var ikke spændende. Og så resten, det er bare regning. Totalt spændende. Nu vil jeg sætte mig til at redigere. Jeg skal kun redigere én video i dag, så heldigvis er vi hurtigt færdige i dag. Så lad os få gjort det. Så er jeg færdig med at redigere, og nu skal vi spise. For resten, så skal I gå ind på Cartoon Networks YouTube-kanal. Det er i dag, det kommer nu, når den her video kommer op. Der er et nyt afsnit af det der show, der har kørt de 2 sidste fredage. Gå ind på det, jeg lægger lige et link her til sidst i den her video, og så et link ned i beskrivelsen, så kan I lige gå ind og se det der. I skal lige se bloggen færdig selvfølgelig, men lige snart I har set den færdig, så gå ind og se det, fordi det er hammerende sjovt. Men skal vi ikke se noget Prison Break? Jeg tænker, skal vi ikke se en film? Jo. Vi skulle lige til at sætte filmen på, men så fandt vi ud af, at vi mangler drikkelse. Så nu hopper vi lige ned i Fakta og får købt noget. Hvad skulle du have at drikke, Louise? Energidrik. du er utrolig feminin energidrik, så lad os få gjort det. Så blev der hentet Pabst, skulle jeg sige det. Så blev der hentet energidrik. Sober. Så er klokken blevet 12:15. Vi har set film, spist slik og drukket energidrik, så nu kan man slet ikke sove. Super. Men vi skal sove nu, så klokken er mange, og vi skal prøve at sove. Tak fordi I så med. Husk at like, abonnere, subscribe, del, send den her video til din mor, og skriv, du elsker hende. Har du fået for meget energidrik, eller hvad? Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Husk lige at tjekke det der link ud til Cartoon Network og alt det der. Hej hej.